Top. Vi kører. Hvad siger du? Er du klar? Kør! Rico! Rico, husk at dreje den! Jeg er med. Det er godt taget. Rundt. Har I fundet 100 kroner? Hvad er det? I glemmekassen? Jo, kom jeg med? Ja. Husk at dreje den. Rookie challenge. Jeg elsker at se dig. Han hopper altid. Han lever mig op i luften. Jeg tror du vil sige noget mere. Nej. Det er det, han hopper altid. Jamen, det er fucking nice. 40% af den tid, han er inde på basketballbanen, der er han bare op i luften. Sandt nok. Jeg er også god til at time det. Det kniver at blive soppet efter 42 sekunder. Det er fandme ærgerligt der. Og den er ikke god. Bakke. Seriøst? Okay. Hvad er det? Jeg er ked af. Det gik fandme hurtigt. Ja. Hvor ligger man noget andet? Ja. Maybe I were. And it was. It was. I was. Begge ting blev mega skadet. Det står 3-1. Det kunne være slutresultatet for en eller anden pigekamp. Hvad siger du? Det kunne være slutresultatet for en pigekamp. Ja, hørte om den her kamp, Jens havde sat dommerbord. Han har sat dommerbord sin kamp, hvor de har vundet med sådan 150 point eller sådan noget. Ja. I Alba. Ja. Det var ikke engang pigemand. Jeg ved ikke, om jeg fik det med. Jeg tror, det er lige, du var ude for. Ej, det kan sgu være. Nu må vi se. Ellers tror jeg på en eller anden års fraklip. Han lavede bare Max Pingvin med over baglinjen. Max Pingvin. Ja. Han har trukket 3 fejl nu, hvor han 2 mindre. Det er fordi, han hele tiden hopper. Det skal ikke gøre noget. Jeg kan så godt lide ham. Han hopper hele tiden. Det er nærmest som hvis han bare svæver hen over banen, for han hopper så meget. Hvad sker der for, at der var flere tilskuere til kampen før, som var A-række? Var det A-række? Ja. Var det ikke bare Ungsinger? Det var Ungsinger A. Nå, ja, præcis. Jumping på. Nej, det var ikke sådan jumping. What? Er du seriøs? Dude. Ja, det skal vi have med. Det skal være skarpt. Der klatrer ind der. Ej, er du seriøs? Westside. De glider rundt derinde, ikke?
Det er helt sandt. Hvad skal der for Theis ikke startede? Jeg synes nok, der var noget mærkeligt. Ja. Så han tager et stort hoved, der ikke var der. Jeg synes, det er jo på at se det ret. Det er ikke faktisk. Jeg er klar over, at jeg kommer med, ikke? Ej. Så står der det heller ikke. Ja, det er rigtigt. Ej, dude. He's a dude. Dude. Hvor den dropper. Det er klart, som måske rigtig meget. Ja, så tager jeg ind. Styrer han bare tilbage, sådan det. Jeg elsker den fucking ramme den træner. De bare fyrer tilbage. Og med han tonsede bare tilbage. Føler bare sig selv hele vejen. Ja. Det var fucking luck, det der. Han lavede skridt, og så var han blevet. Var der skridt? Jeg ved ikke, hvad det var. Det er pause på film. Vi ruller. Nice. Dude. Bro. Yeah. Ja, jeg burde være sådan på det. Jeg ved lige til det, skal være straffet. Theis, han bevæger sig meget flot, han gør. Det er næsten sensuelt, den måde han bevæger sig på banen. Det gør det godt, ja. Han har altså også en vild cross. Ja, overdrevet. Er vi bagud, du? Nej, det var pisse forvirrende, det der scoreboard. Så det er også der foran? Jeps. Nå, så i næste... Nå, nej. Nej, vi skifter ikke bænk. Det kan man ikke. Jeg kommer til tanke om det, rigtigt. Så var det bokset. Jeg kan ikke dømme bare fordi de står og whiner. Fuck, hvor er det gay, kaldt der, mand. Ja. Jeg får det af. Nej. Det er jo sygt, dude. Jeg gør det, dude. Hvor er det af? Ikke fundet på sådan. Nope. Dude. Hello to me. Jeg kan det ikke kun af, jo. Hvordan skulle jeg gøre det? Jeg kan ikke selv. Det er sovset. Hvad? Det er sovset. Har du sovsen ned? Ja. Fuck, hvor smart. Jeg passer skoene i næste pause. Men jeg ved bare ikke, om jeg skal fragte det hele så tydeligt, fordi det kan godt være, at de der spaghetti er jo helt sure, og jeg har klippet deres klip i kassen. Skyd træbakken! Jeg kan godt se, at de ikke er lige så eksplosive
sindssygt, når det er så bladt der. Ja. Jeg får ikke noget blod til min arm. Så jeg prøver det her. Det var rørt, det der. Du kan ikke sammenligne, når han står sådan et sted, så forestiller dig, når jeg er på banen. Succes. Jeg kan ikke se noget, eller? Nå, men vi skulle bare lyst til at stoppe det. Jeg synes, det var lyst til så meget, de kunne. Det kan ikke smage meget, men. Hvad? Det var sjovt. Nå, ja. Jeg kan bare lade dem ligge der, og så tager vi dem til sidst. Wow, Emil Juhl for anden ben. Skal Emil sgu fra? Ja, Emil Juhl anden ben. Ja, det tror jeg ikke. Bare søg for folk, når de skriver navn på deres ting, så bare bliver smidt i demmekassen. Ja. Ja, så. Seriøst? Jeg så, du købte en meget lille format, jeg kan ud til. Hvad gjorde du? Giv mig lige en hjemmegivelse. Tykke. Så er det ikke en by? Hvad? Er det ikke debut? Debut? Tykke? Nej, nej. Det svarer til tykke. I år er det. Eller det er det ikke engang. Han var spillet i hvert fald i pokalkamp. Ja, ja. Pokalkamp. Det er jo ikke det samme. Nå. Det var jo godt, hvad der hedder sådan en bevægelsesskole. Nej, sådan ikke dømt fra. Det er de bare til at dømme, når den ikke lige. Så kan også faktisk deroppe. Ja, det er sådan noget. Kig op på lyset. Kig op på lyset. Den forsvandt sgu. Det er irriterende, når den forsvinder. Ja, det er det. Udgår Cedar og en kommer bag. Nej, det er værd. Nummer 99, så stod det ikke. Bibulovic. Hvad? Hvad hedder det? Det er ikke hans egen trøje, det tror jeg ikke på. Bibulovic. Bibulo. Jeg vil give mange penge for Bibulo.
that, baby. Roach. Big cockroach. Du er ikke det. Hvad er gået der? Men nu er du bare akavet, hvis du gør det igen. Sweet, man. Det er måske lidt tight. Golden on towards Ja, det er tight. Fish. Fish, der kommer folk. Fish, det gik. Hvad? Ja, det er tight. Skal vi se, der er lynet. Hvad fanden? Det er sgu ikke så lidt... Okay. Hvor er det sygt, han skal få sådan en fejl? Fuck, man, jeg kan ikke lave 100 for det altså ikke. Hvad? Hvordan håber du for at finde Der er bag chin-up. Hvad? Der er bag chin-up. Ingen gang pull-up. Imponerende. I kick chairs. It's just something I do. Der har været rigeligt med spilstop i første periode. Selv? Så jeg synes, der har været rigeligt med spilstop i første periode. Ja. Ja. Er der også der bagud? Det må det være. Ej, hvor er de gode til at tælle. Fuck, man, nu er det mig, dude. Fuck, nu er vi i gang, dude. Shit. Er det sådan? Ja. Jeg laver kommentarspor, okay? Så har vi et dårligt skud. Fuld op med et dårligt kald af dommer. Så laver han et dårligt straffekast.
Og nu laver han et dårligt straffekast. Men det kan ikke, det rammer baghen. Holy fuck, man. How the fuck did you do that? Shit. Oh yeah. Sådan en ginger-plan. That's what I do, man. Det er en ginger-plan. G-plan. Oh, big Andreas Løjstrup. Nothing but. Nah. Godt, Oliver. Altså, der er lige sikkert. Ja. And one. Oh, baby. Oh, baby. I'm loving that. I'm absolutely in love with that. Dude. Jeg har lige mærket, at jeg har fået på. Fuck. Og få en buksvest mellem dine baller. Dude. Nej. Det er på næsen. Jeg tænker mere på det. Fuck, jeg er nødt til at gå og poppe den i her. Nu kan jeg ikke lade mig røre ved den. På næsen. Fuck, man. Det er fandme også uheldigt, der. Det er right the bench, så meget det er kommet, det der. Det er right the bench. Fuck, det er noget. Aldrig været der skole. Ja. Men det er jo mest inside for det spring. Okay. Max. Så er det blevet en strafprocent af det der. Toastinator. Det var altså et beskidt move, der. Skød en 3 meter for. Oh, baby. Mate. Okay, mate. Okay. Okay, that's cool. Fuck, Tykke var altså ordentligt fri i hjørnet. De ved slet ikke, hvad det lavede. Nej. Og Har du ikke kommet sammen med? Rico er ikke tilfreds, men jeg så det sgu ikke. Jeg kiggede på noget andet. Dude. Det er jo perfekt filmet, det der, synes jeg, et naturtalent til det der. Er det også der foran lige nu? Nej. Motherfucker. Stadig omvendt ben. Ja, okay, det kan jeg se. Det vil gå. 8 sek, okay. Swag. Så kan jeg dømme. Hallo, er det seriøst det der? Så du, hvad der skete? Han blev ordentligt sur, og så hammer han bare til bold. Så skød han bare lige imod Jeppe. Der er pause. Så regner du bare. Du kan godt kigge på mig. Så er han bare sådan et stykke. Han skal bare her, så er den bare. Så kører sådan bare. Sick. Nej, ikke igen. Godt. Det er jumping power, det der, man.
Hun har den mest tight body, jeg har set. Sammen med det der fucking luksusfjæs, og hun så bare går og smiler til alle, som om hun er på lykkepiller eller sådan noget. Fuck, mand. Hvad? Ja, det er sindssygt, mand. Er min sko med? Nej, det kan hurtigt komme. Cute. Kan du smile op til det? Nej. Så skulle hun bare fylde vand for ham der, mand. Nej, men vi er udenfor det. Min bil var ikke så ny. Det var min fejl, brød. Kaster han lige en teknisk efter ham der. Han stod bare og snakkede til ham. Han synes ikke det var så nice, tror jeg. Han ser ikke så nice ud lige nu. Det er også bare dumt sådan en, der dommeren har stået og siger til ham, bare hold op med at snakke nu, jeg gider ikke mere, og så bare bliver ved. Hvis de har bold. Så er man jo bare en idiot. Så er man jo bare selv udenom. Hvorfor havde de egentlig også bolden på baseline? Det var ikke der fejl i skuddet. Jeg ved det ikke, jeg tror også det var den wine over, at de fik den på baseline i stedet for. Ja, vi får den igen. Nu skød han en 3 meter. Ja. Det var kraftigt med en luksus 3 meter. Det synes jeg ikke, han lige viste med sin hånd ind i kameraet. Kommentarsporet lever stadig forresten. Øj, den røg ud af banen. Han nåede ikke at redde den, kan jeg finde. Bastian han logger ikke så heavy minute, som vi har regnet med her i dag. Hvad siger du? Ja, han er Stefan, tror jeg. Er det Stefan, ikke? Jo, det tror jeg. Men hvor vil du hen med det, dude? Jeg bare siger ikke noget. Nå, det var ham. Det var ham, der lagde den tekniske til folket, jo. Lad være. Kom. What? Hvad er det, ham den gamle misse? Det var luksus drive, det der var det. I'm about to go Det betyder, ham. at røde kejler ikke er dommerholdfejl. Hvad? Det betyder, at røde kejler er dommerholdfejl. Det ved jeg sgu ikke, mate. Det plejer de jo at gøre, men jeg ved ikke rigtigt. Kniv lige i hjertet. Prøv at se, Jeppe han sidder på blindet inde over bænken. Han bare sidder over på bænken, når man sidder blindet ind.
så bliver han straffen. Ja, han det helt. Jamen, jeg har måske. Nå ja. Skud til Jeppe. Shout out to you. Shout out. Jeg glemte at dreje den, fuck! Nej! Wow, okay, sorry Jeppe. Fuck, men defensive awareness, der er ikke så høj i øjeblikket. Du har lige rigtig fastning med det. Fuck! Okay, det der skete, det var bare, at Oliver han lavede et layup. Det så nemlig sejt ud. Finger roll. 3 meter bakke. Hvorfor laver bakke ikke nogen 3 meter for sådan? Det gør sus på et så hun kunne ikke, så det var ret sejt. Det har været luksus. Fuck, jeg har skrevet til at filme. Er der timeout? Ja, luksus. We are live from Esbjerg Helm, and we are currently witnessing Skjold Birkerød basketball playing Esbjerg basketball in the 2nd division in the Danish Basketball League. What we are seeing here tonight is a poorly officiated game with plenty of floaters and lots of fouls being called. I am here in the studio with my main man Slick Rick, aka Big Rick, also known as Rick Ross, the Big Boss. Some people refer to him as Ricky Rubio, others call him Rick with the penis. Oh, that's new. That was across the border, dude. Yeah, jeg stopper nu. Oh, a 3 meter from Frederik Bakke, and it's all good in the hood. Frederik Freddy Frønsberg Jørgensen is currently playing a very aggressive defense. We have a foul called and one play. And that's fucking gay as fuck. I have a pimple in my butt. Good work. You heard me, dude. You heard me. You heard me. What? 24 to. Yeah. Fuck nice. Just high five. Frederik Bakke. Så du det? Det er jo ikke seriøst det der, mand. Han er 71, og han hedder Publo Bubu. Ja, han hedder Bibliotekovic. 1-3 meter. Og kom igen, Frederik. Godt Emil. 3 meter. Fuck, dude. Yet another 3 meter throw goes in the basket for Skjold Birkerød basketball. Of course it counts. Count all 3 of those. We would like to have a substitution, please. And we have, for the 2nd time tonight, Chris Rødsgaard. Eller ser det bare Baseline. Nej, det kan være, der er hold for. Der er hold for. Så skal der 2 skud. Team fouls. Jamen, jeg tror også, han viser 2 skud. Så viser han sådan her i hvert fald. Det har han muligvis gjort så. I'm about to go ham. Fuck, vi skal lave aggressive chin-up lige om lidt. Ja. Fucking aggressive. Hvorfor ikke sådan i den her? Lotus. Hvad siger du? Hvorfor ikke sådan i det virkelig? Siger du? Hvorfor ikke sådan i det virkelig? Hvad siger du? Nå. Ja, jeg kunne ikke lige høre dig der.
så den der pæl kommer ind i billedet. Hvorfor stiller jeg det ikke? Og så for den der ikke ind i billedet. It's all good in the hood. Er det Frederik Bakke igen, der er blevet forelsket 3 meter, nu når han endelig har fået hold på byen? Men det er godt, det er sådan en lille. Ja. Fuck, hvor laver Thijs mange floaters, mand! Er de gode? Ja, de går alle sammen i jo. Jeg tror det er... Det er nogle enkelte, der lige danser på længe. Jeg tror det er mega nice at svømme med Thijs. Man kan bare ligge herovre, fordi han bare floater hele tiden. Yeah, what up, yeah. Oh yeah. Jeg gør hvad jeg vil. Fanger momentet. Jeg tager ordentligt fat. Det er nemlig sådan, at det er bare klip. Ja. 3 point. Ja. Og B. Chris B. Big B, som de kalder ham. Big Chris. Big Kra. Kuka. Så gik tiden bare ud. Fuck, hvor antiklimaks. Det er det, jeg prøvede lige før. Man så extended de der, hvad hedder det? Ja. Jeg håber, at jeg ikke kan få en dag. Præcis. Det er de school shoes. Det er fodboldsko. Jeg ved ikke, jeg tror sådan en... Indendørs fodboldsko. Vi kan lidt af hver. Du har rykket den meget til venstre, Fischer. Det er det, halvtag. Det er så fint. Skal vi få med her? Virkelig yderst flot. Jeg tykker. Det er godt for. Shit. Dømt til vores fordel. Hvad siger du? Så jeg bare, det blev dømt til vores fordel. Nej, det gjorde det sgu ikke. Min fejl. Ja, okay. Jeg tror Fløj var næste motor, der ikke kan gøre det. Lægger han en fejl for der? Hvad? Men det er så finde ud af, hvordan man tager den her af. Er det her? Det finder vi jo i pausen. Det er jo sådan en lille dyr throw der. Hvad er det, han kiggede? Han kan lige mad, så der er mad piece til. Gjorde han? Ja. Sweet. Og shifter the move, han også ikke. Det skulle da lige her. Han er lige på hands up. Ja, 100. Ja, sådan. Så kender vi nu sgu igen. Ja. Nu ligger Bakke bare en 3 i minuttet. Dudes. Jamen. Ja, de kan slet ikke noget at eksekvere på det alligevel. Det er godt nok. Ja, det er heldigt. Høj, grimme skalle, mand. Hvad? Så jeg bare har høj, grimme skalle. Spider Cuts is true. God ordning.
Så er det en skole med en teknik der. Tøjen kommer nu. Han løb ham den kamp. Så. Jeg tror lige. Ja, jeg tror også, Så lige en smyk der. Den kommer sådan her, og så skal man lande over vejen. Så er det nok. Ja. Ja. Det er lige... Det er sjovt. Fucking Ginger Ninja. Ja. Spontan Ginger. Så er det bare rockeren for vildt. Det kan altså bare kigge på. Han går bare lige forbi den hver gang. Ja, tak. Ja, det synes jeg. Det er den der cross. Første skridt. Han er meget eksplosivt første skridt. Hvad? Han er meget eksplosivt første skridt. Ja, bare der kommer lidt der. Så er det gerne. Ja, Thijs. Så ser vi selv. Der er også en brokke, så jeg kan godt lige bruge teknisk på dem. Og så lige en scoring til os. Ja, en fejl. Og han er fri. Floater! Fuck that shit. You smoke that shit. Han brokker sig. Der vil jeg være en teknik der. Så jeg er lige fokus på action her. Ja, der er noget. Så jeg er tilbage her. Der har set action her. Vi tager sig op efter, hvem faldt. Nå, okay, tak. Så. Top love pressure. Med i en lille throw. Jeg kalder floater for Thijs, det er ikke det. Det er Thijs. Ja, præcis. Så tager du den. Float. Okay, skud. Ja. Men jeg er også tørt med. Det var en floater. Han lavede en Thijs. What? Blok. Nej, hvor han grim. Han grim på højre.
2 skud på første. Første skud. Og i. Skal vi gøre det nu? Tror jeg. Var det ikke dig? Nå, det er Jeg har memorized det for life. Floater, Thijs. Han lægger systematisk stage til sin son. Ja, bare sådan. Godt, han lige cykler dem. Skal vi ikke ud og... Jeg er ikke ærgerlig over, at det ikke kan gøre sådan noget, det går. Oh shit. Jeg er ikke ærgerlig over, at det ikke kan gøre sådan noget, det går. Ja, typer. Hvad fanden var det? Jeg skulle lige op på skuddet til dem.
De bor bare sammen. Jeg har rigtig ondt, hvis fisk. Og egentlig ondt, hvis jeg bare gik over. It's about to happen. Ej, hvor er det heldigt. Sådan noget. Ej, det er min fejl. Det er min fejl. Det kan jeg bare lay op. Det var ellers et mega sprødt move, Mathias. Det er ikke sprødt, det var bare et lay up. Det var også på den der. Nej, det der fake, så det ikke. Det var bare så længe dernede, så kan jeg ikke reagere på det. Spiller tykke. Slap af. Så er det Sportsøj. Ja, B, han hjælper mig op. B er en god dreng. Hvem lavede fejl af dem? Var det B eller ham? Var det det? Ja, ja. Luxus. Bastian på banen. Bastian på banen. Bastian er sammen med den sure isbjørn, de må gerne komme på banen. Så får jeg det. Jeg fik lige sådan nogle associationer til den gang, hvor jeg gik hjem og så købte Daddy Oline på slik. Det var så på loftet, hvad? Tyren var afsted. Det er et sted bare op. Floater? Okay, kick til. Ja, ja. Nej. Floater? Ja. Fuck, man. Nu er det mig, der skal filme. Nu er den i gang. Hvad sagde du? Hvad? Nej, det fik jeg så ikke med. Det er bare, det ikke er play, det er ikke noget, vi kan spille play med det der. Nej. Men vi kunne have brugt den til vores highlight mix, jo. Det synes jeg måske er væk fra, det er det, Ja.
der ikke lavet en Thijs? Jeg tager ingen fejl. Hvor mange fejl har jeg set? Se dig. Fik han 4 på den der? Hvad? Fik han 4 fejl på den der, hvor for meget? Hey! Ja, det tror jeg muligvis han gjorde. We want the jumping man on. We want a jumping man back on court. And here comes the jump. Toastinator. Jeg er lidt fokus på. Nej. Toastinator. Frederik Bakke. Misser straffe. Han lavede en Thijs. Tak fejl, det var nice. Freestyle. Der er ikke noget, der rimer på free. Fuck, Bakke. 2 træk. Get back. Get the fuck back. Er du seriøs? Er det deres? Ja, jeg tager også højt. Jeg synes vi også har med. Det var meget godt hedge Emil, det der. Han gik bare ud i en glødende tackling som hedge. Det var rigtig flot arbejde. Fik du ikke sådan det? Hvad siger du? Fik du action? Ja, jeg fik alt action med mig. Ej, jeg stigte mig lige lidt væk fra brudt faktisk. Ja, Emil, du er træk. Vi vil tage helt. Luxus! Straight to the playbook! I'm about to go again. Jackie Chilleren bare ud og spiller, jeg har på min telefon og se den elefant. Og Godot. Ja, det er sgu rimelig dope. Vi siger det. Kraften træder. Ja, læg et nashcut til folket, mand. Ud på pensen og det. Ja, den hedder straight to the fucking playbook. Det går af, ikke? Fucking Emil, man. Assist terrorist. De der her spillere, de hader bare dommerne med noget andet på jorden lige nu. De er bare ved at brække sig og sådan. Det er sgu meget grine.
Når han koger ned. Det går jeg lugte. Det ser lidt udkendende, jeg er ikke så zoom-problem på. Jeg kan så ikke få noget zoom, men jeg er helt sikker. Okay. Fuck Emil, han er gået 0 for 4 på straffen. Lang! For helvede, mand. Så du er jumping jack, der lige ved at lave en jumper? Hvad? Hvad fronter ham der 23'eren? Vil han gerne rundt, eller hvad? Han er også Louis. Han kan godt få lov at komme rundt, hvis det er den absolut gerne vil. Jeg er så rigtig skørt. Jeg har slet ikke noget problem med det overhovedet. Vi tager ham ud der. Ja, Olli. Læg et dumt til folk. Okay. Bare gennem noget ekstra. Luxus defense, vi spiller lige. Det bliver sgu ikke en blowout, som Jeppe hedder. Jeg siger bare, det bliver ikke noget blowout, som Jeppe ellers havde håbet. Så en lille blowout. Ja. Næsten. Næsten. Ja. 16. Hallo. Kom så bare, dyrk 6 med ham der. Fuck, okay. Fuck, det er synd for den der pige, der sad lige der, hun er den eneste, der er fan af dem. Det er altid sådan noget, når man er den eneste fan i her. Godt, flot. Luksusrådet, vi spiller lige nu. Jump. Oh yeah, babe! Så hopper han, så kommer han bare hoppende. Jumping to the rescue. Ja. Understreg lige. Hoppen. Ja, op blokken. Ja, det er altid. That's good. Bare han er så cute. Vi burde egentlig have zoomet ind på scoren undervejs, så man lige kunne få det med. Den står 74-60 til Skjold Birkerød. Fuck, han skyder flat ham der fronten. Hvad hedder det? Men vi burde jo have gjort det mellem hver periode. Det Man kan godt se det, hvis man går på en stor skærm, kan man ikke? Du siger mig, hvor der er på banen, så kan man se den store tavle. Man kan. Den er alt for lille, mand. Det er bare røde blomster. Det er oppe. Der er ikke den der skærm, hvis man ikke er oppe på. Jamen, jeg tror stadig bare, det er blomster. Nej, du kan ikke tage det, hvor du har ligesom den der skærm. Okay, dude. Vil du gerne slås med mig? Hej. Hvad? Så bare kampen ud, jeg havde jeg til meget pause. No. That's one hell of an aggressive chin-up, dude. Oh. Fuck, det giver bare battet til Asperger, vi gør. Hvad? Jeg siger bare, vi giver battet til Asperger. De skal også bare, hvad er det for en fejl at dømme, det der? Det er jo sådan noget, man bliver sur over normalt, hvis det bliver dømt i en minikamp, det der. Det er jo seriøst. Det er helt ude af skide. Har Fløjstrup 5 fejl nu? Har han det? Han blev i hvert fald soppet ud. For det game. Jeg har max love til de der dommer. Godt bakke. Så laver Louis en raket igen. Kom Louis. Godt længe raket. Kender vi får fast flick nu. Løb. Se. Ej, fast flick var der. Okay, der er det stærkt. Fuck. Det var mig. Det var nederen det der. Kom så.
you and your motherfucking crew. By the way, stadig 74-60. Ja. Der er lige gået et fuldt min, uden der skal en skid. Du tager nogle latterligt dårlige fejl. Nå ja, det er ikke. Den der, den var den, ikke? Ja, den der var. De sidste 15, de var der ikke. Du er så cute, man. Hvad med 17? Hvad tror du? Det skal også slippe alt med laserklap. Sådan, tak. Oh, big ties. The big jump. Here comes the sun. Na, na, na. It's alright. Var det sjovt, Rico? Det er jeg glad for. Okay. De store drenge. De store drenge? Nå, jumper og drinker. Der var jo egentlig fejl. Ja, på ham. Ja, på nummer 99. Ja. Men det er synd for ham, han har slået, så nu skal vi ikke. Nej, selvfølgelig. Men til gengæld så fik vi en god en. Hvad? Og Big B. Hvad siger han? Står han og tror sig ikke med at dømme en fejl igen? I'ma fuck you up, son. Because you're black, because I don't like you. Jeg vil sige, Call hvis han it ikke foul. havde trøjen med slået. Nå. Det var altså 76 og 61, der skal også virkelig. Luksusrik. Og han var ordentligt tæt på at lade backcourt der. Hvordan kan han dømme ført bold på Thijs tidligere, så slet ikke dømme det? Fuck yeah, fuck yeah, fuck yeah. Han har nok scoret mange point, han har. Ja, han har scoret sindssygt mange point. 5 sekunder! Okay. Not if you don't feel like it, dude. Nej, så begynder han til at Me, get it. Close. Emil, man. Seriøst, kom nu. Jeg synes, vi skal bruge til play på Gunnar Motion. Bare gå ind og lave et layup. Ja, han kan Motion. Jamen, det var faktisk et mega slick move, at han sådan... Det lignede, at han bare ville stoppe sin kick-up, og så lavede han lige sådan Hessi, og så kick-up. Så er jeg med de der for kort. Ja, Hessi. han lavede en Hessi. Jeg glemte at dreje kameraet. Vi kan fortælle meget interessant, hvad det var. Det var en bag om ryggen af med Thijs til A1-spil af Sedok. Det var play of the day. Jeg vil lige sige, at det var Magnus Fischer, der drejer kameraet. Fuck, dude. Shit, man. Det er dumt. Hvis han ikke rammer det, så er det alligevel ikke været play of the day. Ja. Nå, det var ikke play of noget sådan noget, så... Nej. What? Det er isbjørnen, der kom på banen, dude. Ja, nummer 8. Nej, det var sweet. Det var ham, der lige fik et assist. Han ser stadig helt død. Helt færdig, man. Nej, var han væk?
Ja, fuldstændig. Hvad? Hvad dømmer han? Nå, det var den der var faldet op. Prøv at se, han skal dække shoots. Det er bare lort for ham. Han vil bare gerne hjem og skære i sig selv eller sådan noget. Ej, prøv at se ham. Så kommer lige tyk om psyko. Og så han har lidt med mimik i ansigtet. Han går over og tænker, fuck hvor jeg ikke gider det her. Hov. Put up. Kend reglerne før du begynder at dømme basketballkampe. Jeg mener det. Var det ikke skridt der? Nej, det var ikke. Selvfølgelig var det ikke skridt. Little darling. Og så lige der var 4 minutter tilbage. Det havde været stramt. Men der var kun 44 sek. Hvad står den, Rik? Stillingen er 83-64. Det skal blive. Sweeper B. Nej, Sweeper. Han vil også op der. 600. Præcis 2 år. Der er endnu fejl. Han ser ikke det samme, som vi to ser, Rik. Nej, fordi vi har jo klart bedre position ramt. Han har ikke lyset. Dude. Så bare lave hårdt klart. Dude, kampen er færdig. Vi vandt sgu Esbjerg, så vi skulle 2-0 i anden liv. Det er jo en udmærket start på livet. Begyndelse. På et nyt univers. Den er bosset der, ikke? Den er nok gay. Det har slet ikke været fedt, hvis vi har vundet på en bosserbiler. Nej. Det har bare været et antiklimaks. Vi tager... Har du stoppet? Nej. Vi tager af her fra... Ja, her fra Hvilken hal er vi i? Det ved jeg ikke. Esbjerg-hallen. Ja, se.